Så har vi hentet Ruby perylerne. Og inden de blev indfanget, der havde de været ude og tisse ud i gårdspladsen. Her har vi blå, brun, altså blå, brun, lysegrøn og sort. Ja. Og de har helt våde poter, fordi at de har været udenfor. Så nu har jeg tænkt, at jeg skal tørre jer lidt. Hænger. Det var godt. Sådan. Så, hvor går vi hen? Mor, hun kan trylle, ikke også? For så er jeg i det ene rum, og vupti, vupti, så er jeg i det andet rum. Ikke også? Ja. Åh, det kan I godt vende jer til det her. Fordi når man bliver født på den her årstid, hvor man har våde fødder, når man har været ude, ikke også? Så kan man lige så godt vende sig til det. Det som jer, der skal have dem, skal huske, det er, at jo kortere I klipper dem under poterne, jo mindre vand slipper de med ind og skidt og smadret. Jeg skal nok klippe dem en enkelt gang, inden at jeg udleverer dem. Men derfor skal I altså selv fortsætte med at gøre det. Og det gælder jo selvfølgelig både poterne, neglene, rundt om øjnene, om i numsen, foran tissemanden. Klip dem hver 14. dag, så er I sikre på ikke at komme bagud. Sådan da. Ja, det var godt. Ja. Hvis de har en hundegård, ligesom vores har, hvor de kan løbe ud og ind, så er det meget, meget vigtigt, at der er varme på indenfor på den her årstid, så de kan tørre, når de kommer ind. Der er ikke noget med bare at have et hundehus, hvor der ikke er varme i. Men du er fattig, skat. Jeg tror, at jeg har tørret dig. Nej, det er ikke tørret dig engang. Var det ikke nok? Ja. Så. Lysegrøn. Sort. Kom, lige se, hvem er jeg har tørret. Nej, har jeg ikke tørret. Det var brug. Og de har mere, kan man sige, våde fødder nedenunder, fordi de ikke er klippet endnu. Men jeg skal nok snart klippe dem. De skal jo ikke være tørre, når man klipper dem, for ellers så kan man ikke klippe det. Maskinen den gider ikke at klippe i noget, der er råt. Har jeg haft jer alle sammen nu? Det tror jeg. Nu tror jeg, prøv lige at se der med numsen. Kan I se det? Der sidder skidt om i numsen. Ikke også? Og hvorfor gør der det? Det er fordi, de har langt hår. Hvad gør man ved det? Man vasker det, man fjerner det, og så klipper man pelsen kortere i det område. Nu tager jeg bare lige her og snyder og bruger min lille elektriske poteklipper. Den kan lige nå herover, kan jeg se. Den er lidt dyr at købe. Den er lidt dyr. Den koster, det ved jeg ikke, 500-600 kroner eller sådan noget i den stil. Så man kan købe en til et par hundrede, som fungerer lige så godt. Så nu klipper jeg simpelthen de hår af, hvor lorten den alligevel er blevet siddet fast i. Ikke også? Der var også en lille... Det er måske ikke så pænt, men det er super praktisk. Så jeg den her lille... række hundevalp her, at den blev bygget ledningen. Det var fordi, det lignede et stykke legetøj. Så skal man lige passe lidt på med. Så. Sådan. Var det irriterende at blive klippet om i numsen? Var det det? Var det irriterende? Hvad? Er det hyggeligt at komme her i? Er det det? I jeres gamle rum. Det her, det er jo legerummet. Det hedder også valperummet. Det er, hvor de fleste valpe bliver født, ikke alle. Og så bor de herinde i en periode, fordi der er så dejligt plads, og der er så meget larm. Fordi at... kom lige herhen. Hvad har du fundet? Hvad har du fundet at spise på?
Fordi at herinde der bliver der støvsuget hver dag og vasket gulve, og i den ene ende af rummet her om bag ved kameraet, der har vi stuen, i den anden ende går vi ud i butikken, så der er simpelthen trængsel og alarm i det her rum. Hvad har du? Hvad har du inde i munden? Mangler du noget? Det var et stykke papir, det må du ikke spise, din godt nok. Så derfor så skal alle valpe lige en tur herind og bo en periode, så de vender sig til sådan nogle almindelige dagligdagslyde. Valpen herovre, den pev, fordi den kom til at putte min tommeltot ind i munden, og i det den gjorde det, der trykkede jeg ned, så det gjorde ondt og var ubehageligt. Men kan den så ikke lide mig mere? Jo, det kan det. Den kan godt lide mig. Den kan bare ikke lide at putte mine fingre i munden. Det kan være, der er en mere her, der skal prøve. Ups, skal du også prøve? Ja, og jeg skulle lige prøve en gang til. En gang. Så når de putter vores fingre i munden, så giver vi dem et lille tryk. Kom her, kom her. Så giver vi dem et lille tryk. Et lille, det vil sige hårdt nok. Jeg bruger simpelthen en negl til at sætte ned i undermunden på dem. Og det kan godt være, at de synes, at det er rigtig træls. Og det var faktisk lige præcis derfor, jeg gjorde det. Det var for, at de skulle tænke, det er sgu træls, det gider jeg ikke at gøre igen. Jamen, hvad skal de så gøre? Jamen, så kan I lege med det her. Prøv at se, nu sidder Brun lidt her og putter sig og ser sådan lidt for skræmt ud, fordi han blev klippet i numsen. Han både blev fastholdt og klippet i numsen, og det føles underligt. Men det er ikke ens betydning med, at han altid sidder stille og... Kom her, henter det, jeg ser dig. Jo, godt, kom herhen. Men jeg ved godt, hvad I leder efter. Skal der være noget mad, når I kommer herhen? Okay. Okay, jeg finder mad. Ja, men det er rigtigt, vi skal have noget snolder, når vi er herinde. Jeg har taget nogle kaninører. Prøv at se her. Kom her, kom her. Ikke om bag mig. Sådan. Ah, der var de. Der var de. Ah, hvor er I heldige. Ah, hvor er I heldige. Hva? Hvad har I fået? Ah. Er den ikke god nok? Kom her, kom her, der er også en til dig. Du må også få en. Ja, du må få den. Gider du gerne? Vil du lege din mor? Det kan jeg godt forstå, for mor er også meget sødere. Skal vi spørge, om de bedst kan lide... Prøv at komme hen. Kom herhen. Om I bedst kan lide valpestænger? Se der. Om I bedst kan lide valpestænger, eller bedst kan lide kaniner? Så kan de bedst lide valpestænger. Og hvad er valpestænger for noget? Det er jo de der grisetarme, som vi kalder valpestænger, når man køber dem i webshoppen. Grisetarme valpestænger. Hvorfor kan de godt lide dem? Det ved jeg ikke. Hvor mange må de få? De må få en om eftermiddagen, som eftermiddagssnoller. Hvorfor må de ikke få mere? Fordi de skal også have anden mad. De skal have anden barf. Og hvis de spiser en masse af det her tørret, så bliver maden for ensformig. Så de skal have noget, jeg vil lige vil sige, levende kød. Der vil jeg bare sige noget råt kød, som indeholder alle de levende bakterier på alle måder, og alle vitaminerne og alt muligt, og slet ikke er blevet behandlet. Så det rå kød, det er slet ikke blevet behandlet. Og det er det, der gør... at det er det, der er optimalt. Det her, det er tørret. Jamen, er det så ikke godt, når det er tørret? Jo, jo. Det andet, det er bare bedre. Jeg prøver faktisk på at filme. Hvorfor piver de? Hvorfor laver de alle de lyde? Fordi de er lidt stressede. Hvorfor er de stressede? Fordi vi har flyttet omgivelser. Kunne de finde på at være sådan hjemme ved jer? Ja. Jo ældre de bliver, jo mere erfaring de får med at flytte, jo mindre stresset bliver de, når de flytter. Så når de er voksne, og I har dem med i byen, så skal I ikke forvente, at de stresser. Så er de vant til det. De kan faktisk også finde på at pive, fordi at maden smager rigtig, rigtig godt. Man kan se det, som Blå er træt af. Nu tog han lige et kaninøre der. Det er Blå, der står der foran. Det, han var træt af, det er, at han kan lugte, at der er noget mad, der er bedre.
Og han leder efter det. Han kan ikke finde ud af, hvad det er, der lugter bedst. Det, der lugter bedst, det er det, som de andre tykker på. Det vil sige, at når deres spyt begynder at opløse de der tarme, der er grisetarmene, så lugter det endnu bedre. Se, han gør det igen. Han kan lugte, der er noget, der lugter rigtig, rigtig godt. Og han er træt af, at han ikke kan finde det. Han er også lidt beskidt i numsen. Jeg skal nok klippe ham bagefter. Det er blevet klippet masser af gange i numsen, men pelsen gror og gror og gror. Det er træls at være dig. Er det træls at være dig? Jamen, jeg kan godt se det. Hvad så sort? Er du træt af, at brun han prøver på at tage din? Måske var det bruns. Nogle gange, hvis de ikke lige gider at spise dem, hvis de ikke synes, de er interessante, så kan man lige prøve at knække dem lidt, de der tykke stænger, så kommer duften ligesom frem. Hvis det er nogle af de der hårde, tykke ting, som ikke er, ligger her lige nu, men de her energistænger, de også får, og de ikke vil starte på at spise dem, at de ikke gider, så prøv at putte en centimeter i noget kogende vand. En centimeter i noget kogende vand i, lad det stå i en 5-10 minutter i noget vand, der har været kogt. Altså varmt kogende vand. Tag gryden af komfuret og sæt spidsen af tykketingen, den meget hårde tykketing, ned. Så bliver den ligesom opløst. Og så synes de, den smager meget, meget bedre. Kan I høre derovre, at sort piver, selvom at han har den allerbedste. Og det er altså fordi, at han er træt af, at han ikke bare kan få den ned i sin mave. Han synes, den smager fantastisk godt. Så hvorfor piver han? Fordi han kunne godt tænke sig bare at sluge den, ligesom hvis det var noget kød. Så bliver han lidt frustreret. Nogle tænker, at det fordi, det gør ondt i deres mund? De her, de piver faktisk også en lille smule. Er det fordi, det gør ondt i deres mund? Nej. Er det fordi, der tænderne klør? Nej. Det er fordi, de er frustreret over ikke bare at kunne sluge det, når nu det smager så godt. Hvad siger du? Jeg kan ikke hjælpe dig. Det hjælper ikke noget. Nej, det hjælper ikke noget. Jeg vil meget, meget gerne sidde og holde den sådan her for dem. Bare se, han er fuldstændig nærmest febrilsk over, at han ikke kan få gnævet det over og få det ned. Og kom blå og tænkte, åh, det var sgu da den, der lugtede godt. Nogle gange her, når de er helt små, ligesom de er nu, så kan de godt finde på at opløse tykkestangen, den her tynde tykkestang, opløse den, og så, men ikke rigtig få bidt den over i tide, og så bliver det sådan en lang, tynd, opløst styk, som de så prøver at sluge og kan få lidt galt i halsen. Jeg må godt holde lidt øje med dem. Nu prøver jeg lige at se her en gang. Prøv at se her, hvor langt et slaskestyk. Her skal den er her. Det var ikke for at tage den. Så kunne man måske lige klippe det af. Fordi hvis den lige gjorde det samme ved hele stangen her, lavet en lang, tynd slaske og prøvet at sluge den, så kan den ikke rigtig få den ned igennem spiserøret.
Så de andre, de formår ligesom at få det bidt over, inden de tykker videre. Ja, det var godt forsøgt, det her. Kan jeg sige, det hjælper det, når jeg holder ved den, så kan han sådan ligesom presse lidt mod mig og få det taget af. Den er god, hva'? Når man sidder og holder ved det her, som jeg gør, så plejer jeg jo at sige, at min hånd er min mund. Så jeg sidder faktisk ligesom, at jeg også spiser det ved at holde ved det med min hånd. Bare ved at holde det, så tænker hunden, du har det i din mund, mor, men du deler det med mig. Du tillader, at jeg spiser af det, du har i din mund. Så nu er jeg forbillede for dem. At jeg altså tillader, at de spiser det, jeg har. Og det er altså rigtig, rigtig godt at gøre det. Og vise dem, helt fra barns ben, at vi deler med hinanden. Vi forsvarer det ikke over for hinanden. Jeg sidder altså ikke med det og siger, det er min. Jeg lader dem spise det, jeg har. Og det betyder, at når de bliver ældre, og der kommer nogen hen til dem, når de sidder med noget, så tænker de tilbage på, hvad vi har lært dem. At man godt må dele. At man bør dele. Man bør ikke forsvare det, man har. Så jeg prøver lige at tjekke her. Nej, jeg tog den ikke, skat. Det kan jeg love dig, jeg ikke gjorde. Jeg tager den aldrig. Jeg holder den bare for dig. Ikke? Jo, jeg holder den bare. Kan I se, det er faktisk lidt nemmere at tygge den, hvis jeg holder den. Så man gør dem også en tjeneste. Vi må ikke tage dem fra dem. Så mister de tilliden til jer. Prøv at høre den lyd der. Man skal huske, at hunde har flænsetænder. De har faktisk ikke tykketænder. Det vil sige, at de har ikke nogen tykkeflader, som vi mennesker har, som er beregnet til at knuse vegetabilske celler og fiber. De har det, vi kalder flænsetænder, så deres tænder er altså beregnet til at rykke kød i stykker og skære det i stykker. Så hunden kan godt finde på at sluge rigtig store stykker, fordi det er det, de er født til. Det er lidt svært at filme her, når de bevæger sig sådan. De er altså født til at skære deres kød i det, vi kalder slugbare stykker. Og det betyder, at når de her voksne, det her kuld, så kunne de godt finde på at tage et kyllinglår, bide i det et par gange for at knuse den knogle, der er inde i kyllinglåret, og så sluge sådan en drumstick kylling underlår i en mundfuld. Her skal den. Den er her. Sådan der, ja. Det sorte blå.